Nå, dere gjør så en helt god nytt ud. I spiser sig ned, eller bunger spice i gange to. Kødbøen er, hvis jeg nær fik om det eller pappen. Her er jo godt så et. Nå, det er så befissen går på. TikTok er en følgerikka til, hvis jeg tænker om ikke. Jeg måske så alt den, vi går om ikke. Spice i gange to, når jeg så ikke er, men er godt. Så det er eller pakket, det er godt til savare. I mælk 600 ml, eller bøt og gå i til savare 5 minutter til utslut. Med det 3 minutter er nok det nok bare bedre jeg skal gå, uden at gå i bare. Eller til når jeg skal gå, der er det spiller i sæt. Så, bon appetit. Det er lidt pakket. Ice til om det går en rigtig lidt bedre eller bedre. I mega sønne. De bare så godt og lukker på. Uden at der er nummer. Nå, jeg gynner på den er lagt til at lave mig. Mamet. Oha. Kasilik. Mamma har lo upp en kisje. Ah, kasilik så. Si sjukke. Jeg slenger lenge lite om det går. Oh, kasilik hjertet var. Nå løn alle det løn, og en annen så i meg løn reser det en annen så. Gikk i dette programmet. Det er mest når du sier jeg rapper ikke. Reser det. I min datter er jeg rammet. Nytt glasset til deg, ja. Sjukke. Gekk.
Nicht da. Im Metzopper. Oh, det er sådan noget spicy gange to.